Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så spiller vi I The Eastern Front War. Og det handler om det er Ukraine mod Rusland. Og så ja, det finder I ud af. Ja, jeg kender ikke og det spil. Albert har ikke spillet det før, men jeg har spillet det. Ja. Nogle gange. Vi handler om at skyde hinanden, okay? Så ja. Ja, så er der ikke en setting med ikke blod? Det kan være. Jo, vi må måske gå i home. Jo, jeg prøver lige at gå i home. Sygt, jeg ved ikke om, hvad jeg lige gjorde der. Hvad for en hold? Jeg skal lige vente. Jeg ved ikke om, nej, der er ikke noget. Vent. Hvor er der overhovedet settings? Der er ikke engang settings, er der? Der er ikke settings, er der? Nej. Er det ikke lige meget? Okay, jo, vi må håbe. Nå. Ja, og bare roligt, det er ikke rigtig blod, det er bare et spil Roblox, sådan. Ja. Jamen, jeg viser jer. Og når vi kommer i kamp, hvis I ikke kan lide blod, så ja, så kan I godt. Så må I gerne lukke øjnene, hvis I vil. Okay, så ja. Men ja. Hvad holder du og, på? Nej, jamen, jeg er på Rusland. Vent, så skal jeg lige gå på det andet hold. Men nej, det kan jeg ikke. Nej, det er fuldt. Okay, så må vi bare være på sommeren. Nå, okay, hvor er du, Alba? Jeg ved ikke, hvor du er. Der, så er der. Okay. I woke up in a new Bugatti. Ja, det er godt nok en, Ja, okay. Okay, stop af. Hvad laver han? Kan vi godt dræbe hinanden? Oha. Nej, det kan vi ikke. Desværre. Men det vil Alba gerne. Ja. Okay, så Ukraine har allerede A, B, C, D. Og vi har E. Og jeg tænker, okay, vi skal tage... Oha! De er her, Albert. Ah! Oh my god. Der er blod på min kamp. Hvor er du? Jeg tog. Vent, Albert, man kan komme ind i en tank. Albert, jeg kan styre en tank. Vent, kan man? Ja, men jeg skal respawn min egen. Okay, jeg skal lige fikse min mikrofon. Okay, guys, nu er vi tilbage. Så, ja, jeg har lige fikset den. Håber det virkede. Abba, hvor er du? Okay, jamen, jeg er så der, er mig her, det er mig her. Åh, hvorfor kører du så hurtigt? Kan man bare klikke, så kan man man må jo køre, hvor man vil i Rusland. Eller faktisk Ukraine lige nu. Jamen, det er det ukrainske landskab. Men vi vi taber. Vi bliver ambush. Ud af bilen. Så går vi lige stille rundt. Jeg vidste ikke, at Ukraine var så aggressiv. Vi er blevet skudt. Men jeg fik et kill lige før. Kom herover. Vi gemmer os bag træet. Hvem er det, der bare ligger og spræller, mand? Det er en af vores. Han hedder Brawl It's Fell YouTube. Ja. Jamen, godt, der er en, der døde. Hvordan kan jeg zoome så meget? Jeg vil dø. Jeg skal ud. Der er sygt meget lidt med skærmen. Det er fake. Oha. Jeg vil dø. Jeg laver heller ikke nogen penge på YouTube, så det er lige meget. Oh my god, okay, vent. Nej, de vinder. Hvorfor er Ukraine så aggressiv? Ukraine! Ej, jeg er død! Hvorfor din Bugatti er væltet? Oh my god. Hvordan ligger jeg mig ned? Jeg ved ikke, hvordan jeg ligger mig ned. Hvor er du? Hvad for en knap er jeg? C. Nej, jeg skal trykke to gange. Har du ikke spillet med den her slags crouch mode? Jo, det tror jeg. Jo. Jeg havde lige glemt det. Godt, hvor er du, Albert? Det er et godt spørgsmål. Jeg prøver at skyde i det. Men hvordan kan du zoome så meget ind? Jeg zoomer ikke så meget ind. Jeg kan overhovedet ikke se. Hvad er det? Oh my god. Han gemmer sig bag i træ, mand. Den noob. Men jeg prøver lige at se, hvor du er. Oha! Oha! Har man uendelig armor, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke, man har. Hvad kom, jeg fik en. Du lægger sygt meget, skulle det. Jeg gør ikke. Gør du det? Jeg skal ned bag den der. Hvad ramte han mig lige? Kom, vi skal tage en. Hvordan rammer han mig? Vi skal tage... Han har en på det. Jeg bliver skudt på. Hvorfor kan jeg ikke crouch, mand? Hvad var nu? Sådan er det. Ej, død! I woke up in a new Bugatti. Hvorfor kan jeg ikke gå op, mand? Nu går jeg på single auto. Den skal gå på auto. Hvor er du, Abba? Det kunne godt spørgsmål. Jamen, se på din stream. Men jeg er streaming, ja.
Altså push 1. Jamen. Du fik en af dem. Vær god. Syg. Han var faktisk rigtig god. Ja. Ja, jeg kigger lige på din syn. Og der er en, der kommer i sin Bugatti. I woke up in a new Bugatti. Du fik ham, Abba! Okay, Abba, jeg kommer og hjælper dig. Kom nu. Abba, jeg skynder mig og hjælper dig. Nu kommer der du fik... Og der kommer ikke mere. Kommer der ikke mere? Er det dig? Nej. Jamen, jeg fik den. XP. Jamen, jeg er på vej derover. Jeg er allerede level 3, man. Nej! Men jeg lige startede på det her tid. Ja. Okay, men vi godt, jeg kommer nu, Albert. Hvor er du, Albert? Men jeg er derovre. Oj, ved E, jeg kommer. Jeg kommer med min Bugatti. I woke up in... Der er Abba. Abba, se. Kan du ikke se mig? Jeg kommer... Er det der dig? Nej, det er ikke mig. Det er mig lige her. Det er Brawl Stars. Oh my god. Okay. Vent, der står. Vent. Abba, det er en politistation. Det er en regional police. Hvordan? Lad mig lige prøve at køre den her. Kom. Kan jeg godt køre der? Ja, jeg skal, vi skal lige tage det her. Og vi skal tage C. Please, der ikke finder. Please, der ikke finder. Okay, kom, nej, vi skal ind i kirken. Ind i kirken. Ind i kirken, kom. Er det ikke en kirke? Jo, det er ikke en kirke. Nej, det er ikke en kirke. Det ville være nemmere, hvis du kom fra den anden vej, Albert. Er det? Nej, det jeg troede også, det var lamper. Okay, godt. Så skal vi bare holde øje her. Oh, men de kan også komme bagfra, så... Godt. Leder. XP! Nej, jeg vil flankere dem derovre. Kom. Så kan de ikke se os. Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Jeg tror ikke... Flankere, det betyder, at man kommer fra den anden side. Oh, my god. Nå. Hvorfra? Jeg kan ikke crouch, hvorfor kan jeg ikke... Hvorfra? Bliver du sovet? Ja, så. Han er oppe på det der bjerg til venstre. Til venstre? Deroppe? Nej. Til højre. Lige ud? Men herovre? Ja, det er ret sikker på. Men hvor? Nej, ikke derovre. Til venstre. Deroppe. Her. Højre. Der. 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 Du ved hvorfor? Oh my god, det er svært. Måske skal vi lige lave en black skærm. Eller en sort skærm, der hvor der kommer blod. Det tror jeg også. Lige der, hvor jeg dør. Det gør jeg. Okay, hvor er du, Abba? Der er en helikopter. Er der helikopter? Ja. Det tror jeg ikke. Nej, der er ikke du en ikke? Person, der flyver. Jo, jeg døde dog. Nå, jeg henter dig. Den gammeldags bil, så... Jeg har fundet en. Stræb ham. Nej, jeg har fundet en Bugatti. Nå. No. What? Så der ligger bare en Bugatti ude i Ukraine, eller hvad? Nej. Den der bil, jeg kalder for yeah. Bugatti. Ja. Oh my god, jeg kører en bil lige nu. O-M. Er det sådan en gammeldags, I bare tager en toolbox? Se det mig. Åh, jeg døde. Har de bare stjålet dem på toolbox? Hvem er det, der skyder mig? Er jeg blind? Det er ham, der don't worry. Det var ham, jeg dræbte. Ja, det var det. Kom over. Lad os tage bilerne. Men... Ja, men kan man spawne en tank? I har sådan en tank? Jeg kan ikke... Jeg har ikke nogen tanks. Jeg har ikke engang noget. Det er jeg heller ikke. Hvordan får jeg ting? Der er en tank lige der. Ja, men man kan ikke gå ind. Jo, man kan godt gå ind i den. Jeg er lidt død. Abba, jeg har en bil, jeg går ind i den. Jeg vil ind i den. Jeg vil ind i tanken. Det kan du ikke. Hvordan man kan ikke gå ind i den. Du sagde, man kunne gå ind i den. Du sagde, man kunne gå ind i den. Mm. Men det kan man ikke. Kom, Abba. Må jeg køre? Ja, yeah, det må du gerne. Yeah. Kom. Så skal vi lige væk fra ham der. Hvem er ham der? Hvem er det der? Er det dig? Åh, kom. Skynd nu. Ja, kom ind. Så den der. Jeg må nu komme ind. Nu. Yes, Abba, du er så god. Jeg var lige inde, mand. Ej, Abba, han når ikke. Jeg er ikke inde. Skynd nu. Vent. Hop. Mig, du skal hoppe op. Hvad er det? Vent, for mig er jeg ikke inde. For mig er jeg ikke inde. Det er mig, der kører, men jeg er ikke inde. What? Ha, lol. Vent, Abba, så reset. Vent, nej, sådan der. Okay, sådan der, så ser jeg på igen. Hvordan kører sådan der? Er du inde? Ja. Og hvor går jeg ind her nu? Se, jeg kan skyde herfra. Skyde. Så... Venstre, ikke hoppe på vejen. Og hvor går jeg ind her nu? Derop, ja, op ad vejen. Åh, vi bliver skudt på. Jeg kører. Okay, vi skal helt over til A. Nej, D.
Over til D, kør til Det D. der er på vej. Godt. Åh, der er et fly! Yes. Oha. Ah! Der er fjenden! Skud ham! Han er virkelig god. Men jeg skyder ham, der er skæld ned. Ja, fordi man kan ikke... Sådan er, vi fik ham. Jeg tror, det er noget med hik. Nej, han er ikke død, sådan er. Ja, vi fik ham. Godt, vi skal videre. Vi skal videre tage vores nye Bugatti. Hallo, mand. Okay, så du kører bare. Kør. Vi skal over til Men er vi rød? Ja, vi er rød. Har vi kun D? Okay, vi skal over til B. Vi skal over til B. Fordi hvis vi tager A, så kommer L. Hvad er en KD? Hvornår er det der kill eller noget, ikke? Og der står en... Hvordan har folk infinite KD? Det giver ikke mening. Hvad KD? Det er noget KD. Nå, KD, det vil jeg faktisk ikke være. Hvordan får man infinite? Hvad? Det giver ikke mening. Kan man sgu ikke. Hvis nogen af jer godt kan lide krigsspil eller whatever, så spil deres spil. Eller noget. Sikkert. Jo. Spil det. Abba, kan du lide det? Ej. Abba, det er ikke din yndlings, vel? Oh my god, nej. Og skal vi defende det her, så ingen kommer forbi? Okay, lad os gøre det. Nej, skal vi det? Nej, det skal vi ikke. Nej, vi skal over til det fly. Okay, så kom. Du kører. Vent på mig, Abba. Nej, vi tabte! Hvor? Hvorfor taber vi hele tiden? I må meget gerne skrive noget i kommentarerne, hvem vi tror vinder krigen i virkeligheden. Nu skal vi være på forskellige hold. Det kan vi ikke. Hvorfor er det der hold hele tiden fuld? Hvem er det der? Hvorfor er det der hold fuld? Og hvordan køber jeg ting? Men hvis jeg joiner gruppen, skal jeg føle, at der er noget specielt. Man kan komme level op, men man kan ikke... Men man kan ikke købe noget. Kan man ikke købe noget? Hvorfor kan man ikke købe noget? Det kan man. Nej, det kan man også. Team is full. Join group to unlock. Ja, jeg er på Ukraine. Der stod også, at man kunne purchase et eller andet lige før. Jamen, jeg er på Ukraine. Man kan også purchase. Jeg purchase der. Det koster Robux. Det køber jeg What? Ikke. Ej, jeg kan ikke gå på Ukraine. Så gå på det andet. Men er du på Ukraine? Ja, jeg er på Ukraine. Nu er jeg ikke på nogen hold. Nej, nu kan jeg kun gå på Ukraine. Så gør det. Du er på det blå hold, ikke? Det er ikke det der collation ting. Ja. Det vil jeg vil være på det modsatte, fordi jeg vil gerne dræbe dig. Det kan jeg ikke. Okay, kom her. Lad os tage det der truck, som jeg ikke ved, hvor det her rundt. Er det Ja, det er mig. Det lyder som om, du lige bøvsede der. Bøvsede? Bøvsede. Hvor er bilerne, mand? Hvorfor? Hvor fuck er de? Kan du ikke spawne? Hvor er de? Jeg har ikke nogen tanks. Hov, man må ikke bande. Jeg er så ligeglad. Ej, det er ikke. Hvor er de? Når de er derovre? Oh my god, jeg kører. Ja, ja. Rygter, hvorfor har man ikke stamina i det her spil? Malik? Nej, hvad? Stamina. Det er bare bedre. Hvad gør? Stamina. Jeg vil have en tank, Det er ikke nogen tank, Albert. Jo, skal du åbne de der døre, Albert? Hvorfor skal jeg? Åbne de døre, Albert! Jeg kan bare hoppe ind på taget, når man har åbnet døren. Det giver mening. Så luk døren. Ja. I kan også lige skrive noget i kommentaren, hvilken spil I gerne vil have, vi skal spille. Som den næste. Ja, næste gang. Og jeg er en kørelærer. Så bare kører I også. Nej. Okay, så skal du bare... der er en fjende lige der til på A. Hallo. Nej, det er vores. Abba, de er bare du der. Vi er jo blå. We are blue, Abba. We are blue, og du bare er ude pi. Nej, hvad? Hvad? I hørte ikke. Heldigvis var der ikke undertekster. Pi. Ind i kirken! Nej, det var faktisk vores spring. Hvor vil jeg sige? Oh! Han var bare instant! Jeg fik ham! Oha! Ej, det er så fedt ud! Jeg så det bare sådan at gå ind. Jeg så det bare gå ind, og så kom der bare blod over det hele, mand. Hvor tingene hen? Altså, er det herovre? Okay. Det var derovre, de der... Nå, nu tager jeg en gammel dags bil. Og når fjenden er der igen, tror jeg. Oh my god. Jeg håber, vi vinder, mand. Lad os lige vinde. Kom nu, vi skal vinde. Så gør det. Jeg vil gerne have et nyt våben. Push! Jeg kører bare med døren op. Jeg kan ikke lukke døren! Så luk den. Men jeg kan ikke... Oh my god. Oha! Kan du ikke lade mig sige det?
Jeg ser en, jeg ser en. Jeg har ikke kørt lige sådan der. Jeg fik en. Husk at komme til livestream på fredag. Ja, det gør det. Eller hvis vi skal. Nej. Eller i morgen. I morgen? Nej, det skulle det. Nå ja. Ja, så meget i morgen. Mm. Det er i morgen, jo. Det er fordi, vi optager den en anden dag. Ja. For jeg er det i morgen. Jeg har haft tysk i dag. Bruh. Det er jeg også. Oh my god. Ja, og mig og Alper, vi går i samme klasse. Hvor, jeg kan ikke engang nå til min gun frem og sigte for ham, da han allerede har spillet mig. Ja, den skal lige, Det tager sådan 5 år for den, mand. 5 år? Ja, 5 år. Er det nede ikke? 1 år? 5 år, siger jeg til dig. 5 år. Mange år er du? 6 år. Oh my god. Kom, virkelig, er de begge to virkelig en juice? Hvordan? Så tag nogle andre. Der er ikke nogen andre. Og jeg blev skudt på! Oh hey. Der blev skudt på! Oh hey. Kom nu, klik. På den her behøver man ikke at åbne døren. Hadet, den ser grim ud. Den har bare sådan en lang tude foran. Skyd ham! Hvor er han? Ja, vi finder den her selvfølgelig, fordi vi er så gode. Hvor har 10 kills? Jeg er på tag, Albert. Hvordan har du allerede 10 kills? Jeg var på tag. Jeg blev skudt på! Vi er alle sammen på tag. Hjælp mig! Hvad? Hvad sagde jeg lige der? Hvad sagde du? Det er et godt spørgsmål. Abba, jeg har et eller andet... Jeg overvidt det. Jeg har fået mit våben, fordi jeg joinede gruppen. Abba, jeg joinede gruppen, så jeg har fået mit våben. Nu har du fået noget klamt noget. Vent, er vi rød? Ej! Hvorfor kan jeg ikke... Er det fedt? Det er fordi, der står en anden en. Seriøst, de her hitboxer på det her fly, det er så dårligt. Ej, det er fedt, Abba. Jeg har fået nyt våben. Hvor er han henne? Wow. Ja, blind. Ja. Yeah. Men jeg kan ikke collecte det her sted, fordi der står en anden en derinde, tror jeg. Ja, hvad? Okay, hvor er du, Alba? Over ved D. Jeg collecte nu. Der er sådan der. Jeg russer! Hvorfor er jeg russer? Ja, yes, så er vi modsat. Så taber du. Nej. Sådan der. Sjov. Nu har jeg captured et område. Captured. Men de spawner bilerne bare, når ikke man ikke bruger dem. Er det der en forbi dig? Nej, det er det ikke. Jo, er det? Det kan jeg. Jeg kan ikke se. I woke up in a new Bugatti. Vi har unlocket alle sider af ting. Ja, hvad? Han er ikke forbi dig. Jeg vil skudt på! I woke up in a Bugatti. Okay, ja, vi har collectet alle stederne, så jeg står bare her. Collectet. Hvorfor de er ikke collectet? Nu skal vi bare vente. Jeg fik en, Albert. Har jeg beskudt på? Men hvorfor tog I den der E? Jeg fik en, Albert. Hvorfor tog I E, seriøst? Vi får den tilbage. Jeg er over ved E. Der er der er mange. Der er mange, der er skudt. Hvor er du? Det er et D. Jeg får mange. Jeg vil D. Tør komme. Tør, kom, hvis du tør. Kom. Hvad, mand? Er du bip det der? Ja, bip det der. Og nu har jeg taget i. Oh my god. Jo. Vi kan bare vinde, altså. Vinde? Jeg tror nok, du burde noget easy. Abba, hvor er du? D, har jeg lige sagt til dig. D? Er det på vej op til E? Nej, jeg er ved D. Jeg har ikke nogen bil, så jeg bliver ved D. Okay. Jeg går lige og lige sagt hele min strategi til ham. Kom nu, mand. Jeg kommer fight nu. Jeg kommer. Du tør ikke. Jeg er faktisk på vej. Nu er shit. Nej, du ikke. Der er en bil! Skyd om! Ja, jeg kan se, min teammate er på vej over til dig. Hvad? Fuck, jeg kommer mod dig! Er du der, eller hvad? Ja, jeg er på vej. Alle oranges, de gør man ikke. Okay, kom så. Okay, vi skyder ikke hinanden nu, okay? Vi mødes. Nej, det kan du ikke sige. Jeg er her. Ved det, nej du ikke. Ja, det er sgu det. Det er du sgu også. Du må ikke skyde mig nu.
Oha, hvor bliver skudt fra? Oha. Oha! Oha, man. Ah! Nå, der! Oha! Er det der, vi kender dig? Åh, oh, hvad er der så tyk? Hej, Ebba. Hej, Ebba. Jeg kan ikke gå i cross mode, sådan der. Åh, oh, nej, jeg rører ned. Jeg kommer op til dig. Jeg rører ned, mand. Jeg rører ned, jeg kan ikke hoppe op. Åh, oh, nej. Hvad er det, der sker, mand? Nu går jeg kommer. Synes, jeg ved ikke om, hvor du er. Og der er du. Jeg kan ikke finde aim. Og jeg headshotte dig. Hvordan beder du, du headshotte mig? Det kan sige. Tog du lige det der? Ja, jeg bare overgiver dig. Ah, min skam blev helt blå. Oh! Lad lige være med at skyde mig. Så ser han at skyde, mand. Der kommer blod på skærmen, jo. Du røg noget i verden. Nej, jeg har ikke flere skud. Yes, mand. Nu kommer jeg op og pushe dig. Nej! Du har skud. Nej. Hvad er man liv, mand? Nej, nice. Yes. Seriøst. Jeg sværger, jeg har minus 0. Det kan ikke. Jo, det står der sgu da. Jeg sværger, der står minus 0. Står. Og der er en, der er på vej over til mig. Ja, jeg har også på vej over til dig. Ah, du blev skudt. Faktisk, jeg laver selvmord. Jeg laver selvmord for ham. Ej, jeg gemmer mig ind i flyet. Du har lige sagt hele strategi til mig. Åh, der er mange! Ja, man kan gå og dræbe ham. Hvor mange har du lige dræbt? Jeg har lige dræbt en. Ja, en. Ej, jeg er død! Men jeg har ikke nogen våben! Jeg har ikke nogen våben! En af mine teammates kommer over til jer. Jeg har ikke nogen våben! Er du død? Os? Nej! En af sigt, der bare ekko på mig, er der bliver skudt. Hvor det hedder. Ej, jeg vil lige være dræbt, og så kommer min teammate bare, seriøst. Hey, men det er jo simpelthen mærkeligt, mit våben forsvandt. Teammate, vi beholder sammen din abe. Nej, vi er ikke. Jo, teammate. Min teammate, jo. Nå, oh, okay. Gå, kør over til C, mand. Kom så. Ja, C. Hvorfor C? Nej, ikke C. Ikke D. Nej. D. Nej. Jeg er over på D, mand. Jeg vil lige have dræbt dig, og så ham der skudt der bare. Man, for Kopenhagen. Står hele dit hold over ved C, eller hvad? Jeg ved faktisk ikke. Nu tjekker jeg. Og Ebba, hvor er du? D. Okay, jeg kommer til dig. Så jeg har ikke nogen bil. Hvor er du, Ebba? Hvor er du? Det siger jeg ikke. Nu skal jeg hoppe ned i den der void. No, wait. Okay, der. Vi vinder snart det. I? Fuck. Tror du seriøst lige i dag? Åh, jeg har ikke noget ved flyet. Hvad? Hvad? Jeg hørte ikke, hvad du sagde. Sig det igen, mand. Hvor er du? Åh, jeg sætter bil! Hvad? Åh, den vil vinde snart. Det er dig! Det ser jeg ikke. Jeg er heroppe, Albert. Nå, det er ikke dig, Isma. Fuck, pinligt. Jeg fik en! Nå, det er deroppe! Arh, hvordan kan du ramme mig, altså? Er det ramt dig? Mit, ja! Yeah. What? Mit sigtekorn, ikke? Det er seriøst så lille. Det ved jeg. Jeg har engang noget sigtekorn. Jeg er i gang med at tage det. Du har aldrig taget det her, nå. Jeg kommer op til dig nu. Hvis du kommer op til mig, så er du død. Det er jeg. Hvad har man? Okay, Ebba, hvor kom du fra egentlig? Det ser jeg ikke. Til? E. E? Jeg var over ved E og løg til dig. Var der over ved E? Ja. Hvad fanden dræbte mig så?
det var mig. Men jeg var over ved E. Jeg sagde, at jeg var over ved D. Men jeg var stadigvæk over ved E, og så bare campede jeg bare der. E, siger du? E, nej. Og hvor er du henne nu? E. Ja. Ja. Lige meget hvor bliver der altså. Oh no, a table. Jeg troede lige det var dig. Det var det også. Der kom lige ind i bil, og jeg troede det var dig. Det er det også. Hvad er det? Jeg prøver at komme op på det her bjerg. Hvor er du henne? Ja, det vil du godt vide. Nu kom min teammate bare væk. Okay, hvor er du her? Jeg har lige sagt, jeg er over ved D, mand. Og min teammate kører væk fra mig. Okay. Så skal jeg nok hente noget transport. Hej, Abba! Ej, det er ikke. Abba, er du blind? Eller hvad? Altså, når det er ikke dig, sgu. Men hvad finder du så? Der! Hvad? Hvor er jeg død? Er du død? Hvor du blev headshot? Hvad er det på videoen? Hvad? Ja, man kunne se det. Hvad? Var du gået i videoen? Men, eller gamet er snart færdig, eller? Hvor mange games skal vi tage, før videoen er slut? Den er slut nu. Okay. Hvad er slut? Nu. Okay. I woke up in a new Bugatti. Nej! Jo, vi vandt! Okay, guys, så vil jeg lige høre det. Ja. Okay, guys. Okay, nu er jeg bare. Okay, så vi vil gerne slutte videoen af her. Det har været en rigtig god video. Husk at like og subscribe, og så ses vi bare i næste video. Hej, hej. Brand nu bare, de kan spille.